Hej Mathias, jeg har lige taget en masse fanspørgsmål med til dig, så skal vi ikke bare komme i gang med at besvare dem? Jo, jeg har jo glædet mig til at modtage alle de her spørgsmål. Og som I kan se, så har vi lavet en lille æske, hvor alle spørgsmål ligger. Så lad os se, hvad I har spurgt om. Første spørgsmål. Hvorfor spiller du med nummer 19? Det helt gode svar, og det er, at jeg altid har haft nogle par idoler, der har spillet i nummer 19. Især Luc Abelot, som spillede i nummer 19. Så helt fra gamle dage, der har jeg altid haft nummer 19 som det nummer, jeg har set op til. Og så var jeg så heldig, at Mark Strandgaard, som havde nummer 19 dengang, jeg kom op på ligeholdet, han stoppede i GOG. Og så kunne jeg jo ligesom lige få lov til at overtage det, og siden har jeg ligesom beholdt det, nummer 19. På landsholdet har jeg nummer 33, og der fik jeg egentlig bare nummer 33, og det har jeg holdt ved. Så det er lidt en anden på landsholdet. Hvad kommer du til at savne mest i GOG? Der er mange ting, jeg kommer til at savne. Først og fremmest kommer jeg nok til at savne at spille i Føns Tag Arena. Det har for mig ligesom været ret specielt at spille her til dagligt, og få lov til at spille så mange kampe på en vanvittig hjemmebane, som jeg nyder virkelig meget. Og så kommer jeg også til at savne lidt den her lille familie. Jeg har mange gange sagt, at GOG, det er lidt som en familie for mig, og skulle sige farvel til sin familie, det er aldrig rart. Så heldigvis så har jeg lige et par, det er jo snart måneder kun tilbage, men kommer til at nyde dem i fuld drag. Er der en fanoplevelse, du husker specielt? En fanoplevelse? Jeg vil sige, at jeg har nogle gode fanoplevelser fra min tid, dengang jeg var i Skjern. Nu er det meget sjovt, at vi mødte dem på lørdag også, men jeg var engang i fangruppen i Skjern, sammen med min storebror og alle hans venner, og der synes jeg, at vi havde nogle ret fede oplevelser. Nu holder jeg så ikke helt med Skjern lige så meget længere, som jeg gør med GOG, og jeg har også endda stået oppe i det gule hjørne, men jeg har fået mange fede fanoplevelser også oppe i det gule hjørne, hvor vi har stået og råbt nogle ikke så pæne ting efter nogen, jeg render rundt og spiller kamp mod i dag. Hvem bor du på værelse med i GOG og på landsholdet? På landsholdet der bor jeg sammen med min kommende holdkammerat Jakob Holm. Og her i GOG der bor jeg sammen med vores svenske ven Jerry Tolbringen. Og det er virkelig hyggeligt. Vi har lidt kommunikationsproblemer i gang imellem på værelset, men vi klarer lidt med Google Oversæt nogle gange. Så det er mega hyggeligt. Vi har faktisk mange store kommunikationsproblemer, mig og Jerry, men så får vi lige en oversætter ind i gang imellem. Hvordan går det med at lære tysk? Og apropos sprogproblemer, så går det måske ikke sådan helt godt med at lære tysk. Jeg synes, det er lidt svært, og selvom jeg har haft mange år i skolen med det, så er det ikke lige noget, der hænger på ryggraden, må jeg sige. Men jeg går rundt og tænker meget over det. Jeg lytter til nogle tyske podcasts og har set nogle tyske film. Og så har jeg jo lidt min gode ven Emil Jacobsen nede i Flensborg, og ligesom at sammenligne mit tysk med. Og der kan jeg konkludere, at jeg er væsentligt foran ham, selvom han har været dernede et halvt år. Så må den ikke, jeg nok skal klare det. Om ikke andet, så lærer jeg det nok hurtigt, når jeg er der. Hvis du ikke er gået på ord, vil du så stadigvæk spille håndbold i dag? Ja, det tror jeg, jeg vil. Jeg tror ikke rigtig, ord har pillet ved min kærlighed til håndbold. Jeg havde nok også stadig spillet håndbold, selvom jeg ikke er gået på ord. Vi kan så diskutere, om jeg har været, hvor god jeg så har været til at spille håndbold, hvis jeg ikke er gået på ord i de 5 år. Men må ikke, jeg stadig godt har elsket at spille håndbold og ligesom nyt det her som mit frirum at gå ind på håndboldbanen. Så må ikke, jeg godt have det, selvom at det der med at gå på ord, det var en vild tid med masser af håndbold og lidt skole. Så var det sgu fantastisk. Der er mange spørgsmål, hva'? Glæder du til at spille i Bundesligaen? Og det må jeg sige ja til. Det er jo altid en drøm for mig at komme til udlandet, og især Bundesligaen, og skulle ned og spille for helt vildt mange tilskuere. Og jeg har altid sagt, at jeg elsker, og jeg spiller for at få en masse store og fede oplevelser. Og her i GOG, der har jeg jo en lille arena, hvor jeg får nogle fantastiske oplevelser hver gang. Det kan man lige gange med et par 4-5 stykker nede i Bundesligaen, hvor jeg forhåbentlig også får en masse fede oplevelser. Så jeg glæder mig helt vildt meget. Jeg glæder mig helt meget til også at skulle bo i Berlin. Sådan en lille bunderøv som mig skal bo i en hovedstad som Berlin. Det bliver lidt spændende, men jeg glæder mig helt vildt meget til at prøve det. Hvad har været din vildeste oplevelse i GOG?
Der har været mange vilde og fede og gode oplevelser, må jeg sige. Jeg tror nok, at jeg vil sige, helt til daglig, der får jeg jo masser af fede oplevelser ved at spille her. Og jeg husker lidt tilbage på den her kamp fra i år i Silje, mod Silje her på hjemmebane, hvor vi kom fra ikke at have tilskuere til lige pludselig, at der kom fuld hus, og vi første gang også stod lidt med kniven for struben og vej ud af Europa, hvor det hele bare spillede fantastisk, og det var sådan, det var en vild oplevelse, hvor vild den her arena kunne være, og det har jeg aldrig prøvet at opleve før i de seks år, jeg har været her nu. Og det var egentlig dage, hvor det var svært at komme hjem og sove, fordi det var så vildt. Det var sådan en vild oplevelse også for sådan som mig, som nu alligevel har prøvet en del, så var det virkelig vildt. En anden fed oplevelse var også til pokal Final Four, da vi vandt endelig en titel. Vi har jo altid manglet den her titel, og folk har været lidt efter os. Ja, det er godt, I er dygtige til håndbold og sådan noget, men I vinder jo ikke noget. Og her vandt vi endelig en titel, og vi vandt pokalen, og der kunne man mærke, hvor meget det betød for ikke bare spillerne, men også for hele klubben, der sidder, og ledelsen, og sponsorerne og fansene, hvor meget det betød, at vi endelig vandt den her titel. Så fik vi ligesom krydset den af, og kan ligesom sige, at vi også har vundet noget i det nye GOG. Hvordan er det at have så mange fans? Ja, det er jo en ny ting, kan man sige, og jeg synes, det er kun fedt. Folk vil mig jo rigtig meget, jeg vil mig kun det godt, og jeg synes, de er mine fans er skønne, og jeg elsker at have dem, og prøver ligesom at give mig selv ud til dem, og være god til ligesom at være der for dem, og skrive autograf, og få taget billeder, og nogle gange få lagt noget op på min Instagram, selvom den ikke er så spændende, men det er fedt, og jeg elsker alle dem, der følger med i min karriere, og ligesom følger min vej, og ligesom giver mig lyst til ligesom at stå op hver dag, og arbejde lidt hårdt, så det er jeg utroligt taknemmelig for. Og det tror jeg faktisk var alle. Jeg har lige et bonusspørgsmål til dig fra din holdkammerat Jerry. Åh nej, han er rigtig på svensk. Han vil gerne vide, hvorfor du har så svært ved at forstå svensk. Jamen nu vil jeg sige, at vi har haft et par svensker igennem nu i min tid her i GOG. Og jeg vil sige, Josef og Oscar, de snakker virkelig godt. Enten snakker de virkelig godt let forståeligt svensk, eller så prøver de også at snakke lidt dansk med os. Men Jerry, det er godt nok helt ekstremt, hvor dårlig dansk-svensk han snakker. Så enten snakker han virkelig sådan bunderøvsvensk, som er virkelig svært at forstå for os danskere, eller så er han virkelig dårlig til dansk. Men må ikke, vi har jo lige et halvt år til at lære at forstå hinanden. Og når vi bor været sammen, så er det vigtigt at forstå hinanden, for jeg synes godt, han er svært at forstå, og jeg synes også, han er dårlig til at prøve at gøre sig forståelig. Så rigtig fedt spørgsmål, Jerry. Og jeg tror, det var meget godt, du ikke fortalte spørgsmålet, men du har skrevet ned på skrift. Tusind tak for din tid. Så lidt.